Jamen, det er jo sådan helt hej. Ej, okay. Fuck, den er stor, Alice. Ej. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Ej, hvor stor er den? Ej. Det kan ikke være i det net her. Det kan jo ikke lade sig gøre. Den har jo ikke været ordentligt flere år, den her. Ej, det er det lavt. Jeg tager ikke den tube med. Jeg tager den ikke. Jeg tager den ikke. Jeg rører den ikke. Så prøver jeg.